Jeg hedder Ibrahim, og jeg er 17 år gammel. Jeg er fra Afghanistan. Jeg kom til Danmark for 1 år og 2 måneder siden. Da jeg kom til Danmark, held jeg i det meget svært, fordi jeg ikke kunne snakke dansk. Jeg tænker tit på min familie. Det er 3 år siden, jeg har snakket med dem. Jeg vil ikke, hvor de er henne. Men jeg drømmer tit om min mor og om min familie. Jeg bliver rigtig ked af det og græder meget. Når jeg går rundt nede i byen, ser jeg alle familierne sammen. Nogle gange går jeg i tur med mine venners familie. Så tror jeg, at jeg er med i en familie, men det er jeg ikke. Jeg bliver ked af det, fordi min familie ikke er her i Danmark. Jeg ønsker mig en familie, der kan komme og snakke med mig. Jeg vil gerne have, at de hjælper mig til at blive endnu bedre til dansk. Vi kan gå tur sammen. De kan hjælpe mig, og jeg kan måske hjælpe dem med noget. Det bedste ved at være i Danmark er, at jeg kan gå i skole. Nu jeg bliver uddannet, vil jeg gerne være sygeplejerske eller pædagog. I hvert fald noget, hvor jeg kan hjælpe andre mennesker. Det er rigtig vigtigt for mig. Jeg elsker sport, især judo. Jeg går til træning 3 gange om ugen. Jeg glæder mig til den dag, hvor jeg skal til en stor turnering, og fjernsynet er der, og alle kigger med. Sidste gang jeg var til judo-turnering, gik det ikke så godt. Alle de andres familier var der og hæppe. Der var ingen til at hæppe på mig. Jeg håber, at der kan komme nogen og sige, kom så Ibrahim, kom så Ibrahim. Jeg har skrevet brev til Afghans Røde Halvmåne 3 gange for at finde min familie, men de kan ikke finde den. Mit højeste ønske er at få en kontaktfamilie, så vil jeg blive rigtig glad. Jeg ønsker mig en plejefamilie, der kan snakke med mig og passe på mig, når jeg er ked af det og savner min familie. Hvornår tror du, jeg kan få en god familie?